En introduktion af vores nye Goti 10-knaps fjernbetjening på som enkel eller dobbeltfunktion, hvor der er 2 hastigheder i hver knap eller en hastighed. Den er med sikkerhedsafbryder, som kan tages ud. Sådan on. Godkendt nødstop med drejeudløsning. 2 AA batterier, som rækker virkelig lang tid, hvis det bare er almindelig brug, og man ikke holder konstant på knappen. Manual og cover. Antennen. Linjerne er nummereret, som man kan se på diagrammet der og diagrammet i manualen. Og strømtilførsel. Den er sat som standard til 65 til 440, men den kan stilles om til 18 til 65 AC/DC. LED lampe i load, så når den er kørt. Når strømmen 65 til 440, så skal den sætte der. 18 til 65, så flytter man stikket derover. Og der er relæerne for funktionerne. Og stik til programmering, og den kan virkelig programmeres om til mange ting. Man kan, nu er der Any Start som standard i de løsninger vi har på lager. Når man har udløst nødstoppet, og man trykker på en knap, så starter den fjernbetjeningssystemet, og den knap man trykker på, den aktiverer samtidig det relæ, der er relateret til den knap. Man kan også lave så, at man programmerer den om, så man for eksempel har en startknap hernede, eller man har 2 knapper, man skal trykke på samtidig for at starte systemet, eller man kan sågar endda lave en kombination af, hvad man skal trykke på, for at enheden starter for sikkerhed. Vi har også en masse ikoner, forskellige, at man kan få, så det passer til den løsning I har, eller hvis I har meget speciel løsning, så kan vi få lavet nogen, der passer. Og som jeg sagde, så sætter diagrammet altid på load, så det er lige ved hånden, når man skal have det monteret. Vi kan levere, så vi er for eksempel til et portsystem, så I har en 3-4 truk og 10 port, så kan I få 10 modtagere og 4 sendere, og vi kan lave mange løsninger. I er velkommen til at spørge. Vi kan det mest, og ellers finder vi ud af det.